velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dagens video-dag, der skal vi lave en jeg prøver tøj fra Kina af. I dag der har jeg nemlig indgået samarbejde sammen med Shein. Så det her, det er reklamet og blevet sponsoreret af Shein. Jeg har haft et samarbejde med Shein i rigtig mange år faktisk, hvor jeg har modtaget nogle ting og vist det mine hauls. Men i dag, der har jeg faktisk fået sponsoreret 10 ting, som er lidt forskellige, både bukser og kjoler og bluser og så videre, som jeg vil teste af for jer i dag, og egentlig giver min fulde ærlige mening omkring hjemmesiden og deres tøj. Hvis mange har fulgt med på min kanal i lang tid, så ved I, at jeg har været glad for Shein. Der er rigtig mange af de ting. Sjov nok sidder jeg faktisk i en bluse lige nu, som er fra Shein. Der er rigtig, rigtig mange af mine ting og mine yndlingsting, som er derfra, så jeg har, synes jeg selv, et ret godt ry, et ret godt indtryk af Shein. Men der er jo altid nogle små upser, og det er der, altså, det vil der næsten være på alle hjemmesider. Den ser egentlig bare sådan her ud sort, og jeg har faktisk lige bestilt sådan en der på eBay. Jeg havde så helt glemt, at jeg havde bestilt en, men det er nok meget godt, at jeg tog af. Jeg har bestilt den her en ekstra small, og jeg tror godt, at jeg kan passe den, der skulle være meget til. Jeg kan godt lide, at den har sådan en form. Jeg ved ikke, sådan noget med noget ekstra herop, som det gør, at det ligesom kan sidde fast her. Det er rigtig mange for en dåsetop, der ikke har, så derfor så sådan, kan man godt være bange for, at det falder ned. Men der er faktisk ikke så meget huller mig med den her, men den er mild. Men den er ret fed, synes jeg. Den kan jeg godt lide. Jeg har den første trøje på her. Og ja, altså jeg kan skide godt lide den. Jeg synes, den er vildt sød. Jeg synes, det her er vildt sødt med et par fede bukser og en fed blæser. Og så bare gå på strædet der. Hey, hey. Ej, jeg kan vildt godt lide den. Jeg tror, den jeg købte på eBay, den kun sidder sådan her. Så jeg er ret glad for, at jeg faktisk har valgt den her, fordi jeg kan vildt godt lide den. I kan nok godt høre, at jeg kan vildt godt lide den. Jeg synes, den er så fed. Og den er ret billig, og den sidder godt, og den er perfekt. Den er perfekt. God start. Yes. Det her, det er virkelig noget flot print. Det her, det er sådan en kjole. Man binder sådan, altså man binder den rundt. Det er mega svært at se, hvad det her forestiller. Ja, ja, ja. Så skal man sådan binde den sådan over her, og så skal det se flot ud, eller... Ja. Jeg synes, det er noget mega fedt print. Altså, det er virkelig, virkelig flot. Den har sådan en virkelig flot lilla farve. Og så de her blomster på. Den har også bestilt en ekstra small. Jeg er meget svært at bedømme. Jeg tror, jeg er nødt til at prøve den på, for at se, hvordan det fungerer. Fordi den er virkelig, virkelig sød på billedet. Men jeg har faktisk ejer ikke noget, hvor man kan sådan, skal binde det rundt, så derfor har jeg ikke overhovedet forstand på, hvordan det fungerer. Så jeg tror helt sikkert, at jeg skal bruge det der på, før at jeg overhovedet kan bedømme noget. Men umiddelbart kan jeg godt lide den. Så har jeg fået den her crossover kjole på, og jeg har det meget, meget blandet, fordi jeg kan vildt godt lide det her mønster. Jeg synes, det er så flot. Jeg har vildt svært ved at forstå det her. Når man skal krydse over, fordi normalt så plejer der at sidde sådan nogle i enten indekjolen eller udepå, hvor man tager snoren igennem. De gør der ikke, så lige nu har jeg bare gjort sådan her, og så har jeg bundet den her. Og jeg synes, man kan godt se, det ser sjovt ud, at jeg tænker måske lidt, at den skulle sådan sidde sådan her. Det gør den jo ikke, den sidder sådan her. Jeg har bukser på indenunder, men den er jo virkelig, virkelig kort. Hvis man ikke har noget indenunder, så går man også bare la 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 la, se alle mine ting. Så jeg har faktisk lidt svært ved den. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om jeg kan lide den eller ej, hvis jeg skal være ærlig. Eller om jeg nogensinde vil gå med den, det ved jeg faktisk ikke. Jeg kunne måske godt forestille mig, at det var sådan en, hvis man havde bikini på, og man tog den her ud over, som bare sådan en luftig kjole, som man er ude at rejse. Men jeg tror ikke, jeg vil bruge den som kjole sådan her. Det tror jeg ikke. Det her glæder mig til. Oh my god. Det er nemlig et sæt, det her, der er lyserød og sådan her sat top mod. Det ligner lidt sådan en børnetop med, når man har den sådan der. Ej, den er fed. Den kan jeg godt lide. Og så har den sådan et par samme farve bukser til, som også... Ej, hvor er det sødt, det her sæt. Altså, jeg vil gerne sige, at jeg har været vildt overrasket over Shein. Jeg kan normalt rigtig godt lide deres ting. Nogle gange kan det være sådan en lille fail, men jeg synes, det er virkelig, virkelig sjældent. Og det her sæt, det er jo guddommeligt, altså. Oh my god. Det er nice. Ej, jeg glæder mig til at få det her på. Det er helt vildt. Det glæder mig vildt meget til det her. What is this? Så har vi fået det pinke sæt på. Jeg tror faktisk, da jeg tager blusen på, der kommer lige høre den sådan halvflækket, fordi der nok var en lille smule for lille. Men ærligt, jeg synes, det er vildt. Det er nogle lommer i. Hvad? Okay. Jeg vil lige sige, det var vildt nice, ikke? Og så der blev nogle lommer i, så kommer jeg til at skifte med mening. Jeg kan faktisk godt lide det her sæt. Jeg synes, der er sådan lidt Kardashian over det. Jeg ved det ikke, jeg føler faktisk ikke rigtig med i den familie. Men jeg kan godt forestille mig, det her det kunne sådan noget Kylie Jenner, hun ville wearing. Jeg kan faktisk virkelig godt lide det. Jeg synes, det er fedt. Den her snor er bare virkelig, virkelig lang. Men jeg kan faktisk godt lide det. Jeg synes, det er nice, men er der ikke nogen lommer? Det kan simpelthen forstå, at jeg har altid mine hænder i lommerne. Men jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er vildt fedt. Det kan godt være sådan et sæt, jeg kunne finde på at tulle rundt i herhjemme. Jeg ved ikke, om jeg vil gå med det i offentligheden. Hvis jeg skal være ærlig. Jeg tror godt, at jeg kunne finde på at bruge bukserne med noget andet. Og blusen med noget andet. Men det er en lille smule for lille den bluse. Det er shorts. Så er det sådan en snor med her, så man lige kan
Det her det er bare shorts, den kan jeg bare se, om det er en small. Jeg har aldrig nogensinde bestilt shorts inde på Shein før, så jeg ved faktisk ikke, hvordan de er. De ser sådan her ud. Umiddelbart tror jeg sagtens, at jeg vil kunne passe dem, men jeg er lidt i tvivl, om de måske er lige lidt for korte sådan. Men de er jo vildt cute, jeg tænkte lige, hvorfor der er et bælte med, når der ikke er nogen ting, men der er sådan nogle ting, man kan sætte det ind i. Men ej, de er meget søde. Jeg glæder mig lidt til at prøve dem, for de har meget svært ved at bedømme, om altså, der er meget sådan elastik i, men om de måske er sådan lige lidt for korte, så man kan se ens numse, hvilket jeg ikke er særlig glad for. Så har jeg fået shortsene på her, og jeg kan faktisk godt lide dem. Jeg synes, de er vildt cute. Jeg kan godt se, at de er en lille smule korte, hvis man sådan bøjer sig ned, men jeg synes faktisk, de er søde. Jeg tror sagtens, at jeg ville kunne have brugt en medium, og så have den var længere, fordi der ligesom er et bindebånd. Så synes jeg ikke, det gør så meget, hvor stor den er rundt om, men den kunne godt have været længere. Og jeg synes, det er et sødt sæt, sådan. Det kan jeg godt lide. Det er bukser. Oh my god. Jeg har fået et par gule bukser, også i en small. De er meget, meget krøllede, vil jeg sige. Og jeg tror, de er rimelig gennemsigtige. Jeg synes lige, at jeg kunne se noget igennem fra den anden side af. Men det er en mega fed farve, og de har sådan nogle store bukseben. Ej, den er meget fed, men den har bare brug for at blive skåret. Og jeg har ikke noget strygebræt, så sådan der. Det kommer aldrig nogensinde til at ske, men ja. Ej, de er fede, dem vil jeg godt lide. Dem tror jeg også, at det kan passe dem her. De skal helt klart stryges, fordi de ligner lort, ærligt. Men jeg kan faktisk godt lide dem. Jeg synes, de er ret fede. De er sådan meget luftige og lækre. De vil være vildt gode til, hvis man skal rejse et varmt sted hen, fordi de ikke er særlig tykke. Og hvis det nu er meget varmt, så er det meget lækkert at have sådan noget flowet på. Jeg synes, de sidder godt, størst, passer perfekt. Og det kan jeg faktisk godt lide. Man kan godt se, at de sådan syder lidt halvdårligt, men sådan er det lidt, altså. Det har jeg oplevet rigtig mange gange med ting fra Kina af, men jeg går ikke så meget op i sådan noget, hvis jeg skal være helt ærlig. Bare det så flot ud, at det fungerer. Om der så er et hul eller hister der, så rører det mig faktisk ikke rigtigt. Der er vi jo alle sammen forskellige. Men jeg kan godt lide. Jeg synes, de er fede. What is this one? Og vi har sådan en top her, eller ikke rigtig kan huske. Det er så sådan her. Jeg synes, den er meget spøjs, men jeg tror, det er fordi, at den sådan går ind over ved brystet, sådan, så man, ja. Det er bare svært at se, fordi den er så sort, den ser vildt lille ud, og spørgsmålet er, om jeg overhovedet kan få mit hoved igennem det her. Ja, den glæder mig til at prøve. Jeg tror faktisk, den er meget sød, men den er bare umiddelbart rigtig svær at bedømme. Ja. Ja, hvad skal jeg sige? Så har jeg den anden lille top på her. Jeg synes egentlig, den er meget fed, når man ser den. Men jeg synes, den gør lidt ondt i stykket her. Sådan, når man bevæger sig, fordi der ligesom er meget stof her. Der er ligesom ingen stof her. Jeg synes, den sidder lidt sjovt. Sådan. Ja. Jeg kan faktisk ikke finde ud af det, fordi på den ene måde synes jeg, den er ret sej, og den er ret unik og anderledes. Men på den anden måde synes jeg også bare, den ser virkelig, virkelig underligt ud. Bagfra ser den jo godt ud, men jeg synes, det er lidt underligt der. Det ligner lidt, at jeg har klippet stykket af her. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg synes om. Det er lidt underligt, fordi jeg plejer tit at godt kunne lide sådan nogle sorte topper, der er lidt anderledes. Men jeg synes stadig bare, det ser lidt underligt ud. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Men jeg tror godt sagt, at den ville kunne få den til at fungere. Der er bare et eller andet ved den, der jeg er sådan lidt i tvivl om. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Altså, jeg er allerede positiv og rask indtil videre. Op. Det her kan jeg overhovedet ikke huske, jeg har bestilt. Det er også for bukser, som ser sådan her ud. Om det her det skal være natbukser eller sådan rigtige bukser, kan jeg sgu slet ikke finde ud af. Ej, de er faktisk ikke særlig pæne. Det glæder mig lidt til at prøve på, fordi umiddelbart så vil det aldrig simpelthen noget, jeg tænker, at jeg ville gå med. Så det er lidt sjovt, at jeg har bestilt dem, men det kan godt være, de er så vildt fede på modellen. Who knows? Det mærkes nemlig som sådan en natbuks. Men nu har jeg de her. Der er heller ikke nogen lommer i. Hvad sker der, mand? Nu har de her sådan stribede tern bukser på. Og jeg synes faktisk, de er meget fede. De er sådan meget anderledes og bare lækre at have på. Jeg tror, de kunne være vildt fede til bare en sort almindelig trøje, bodystocking, sorte lange ærmer, og så... De kunne godt have været mindre, og de er sådan okay, sådan store her. Men jeg synes ikke, det gør noget. Jeg synes, de er fede. Jeg kan godt lide positiv overrasket. Jeg kan godt lide de her bukser, og jeg synes, de sidder vildt godt. Og de er også meget nice. Så har vi en kjole her, som er sådan en, den er faktisk sådan lidt bronzeagtig. Umiddelbart har jeg ikke lige forestillet mig, at det var sådan noget stof, og den er sådan meget, man kan godt se, at den ikke er sådan en vildt god kvalitet her ved ærmerne. Men den har sådan noget på ryggen, sådan noget bart noget, men jeg tror faktisk, den er meget sød, sådan, ja. Ja, ej, den skal jeg også prøve på, den her. Så har jeg den her bronzekjole på. Jeg synes, der er en lille smule meget stof her, nu ved jeg godt, det er sådan en, der kan
pose. Jeg ved ikke, hvilken lejlighed jeg skal bruge den her til. Jeg synes lidt, når jeg kigger i skærmen, er jeg lige en sådan en lille nisse eller et eller andet. Jeg synes også, at ærmerne de er ret, altså, de er virkelig, virkelig store. Jeg tror aldrig, at jeg vil gå med den, fordi jeg ved ikke, hvornår jeg skulle have den på. Jeg synes, den er sådan lidt for fin til at gå med hverdagen. Og når jeg kigger på de her ærmer nu, så synes jeg faktisk ikke, den er så pæn. Så det ved jeg faktisk ikke helt, hvad jeg synes om. Jeg har også lige glemt at tage den her ned. Ja, ej, det ved jeg ikke. Jeg blev lige på så meget tvivl der, hvad jeg synes om den. Jeg ved ikke, hvorfor der er så meget lyserød. Jeg er normalt ikke en særlig sådan lyserød pige. Det her, hold nu op. Den er lang, den her. Okay, jeg ikke får så meget, der er så lang. Det er en sådan stor kjole, som bare går ned. Og så har den sådan noget peplon hernede. Jeg tror, at den her den er alt for stor. Fordi jeg tror lidt, jeg kunne godt tænke mig, at det var sådan lidt oversized. Men jeg kan ikke huske, men den ser virkelig stor ud i forhold til, at den er så lang. Og jeg ikke er særlig høj. Jeg er omkring 1,67. Så ja, ej, den det ved jeg faktisk heller helt, hvad jeg synes. Det er som om, det skulle sådan halve ned og bare gnu. Okay, jeg har den her lyserøde kjole på, og jeg mener seriøst. Den er virkelig, virkelig lang. Altså, den går bagfra, der går den sådan et stykke her fra mine fødder. Okay, den her kan jeg decideret ikke lide. Det er det første ting, jeg virkelig ikke kan lide. De andre ting er det sådan lidt forskelligt, synes jeg, men den her kan jeg decideret ikke lide. Det kommer aldrig sådan til at bruge. Jeg kan faktisk godt forestille mig, at jeg kunne finde på at klippe den af. Altså, det her peplon hernede, så klippe den til en kjole. Jeg ved det ikke. Jeg kunne godt finde på at bare prøve det for at se, om det vil blive bedre. Men den kan jeg ikke lide. Den sidste ting! Ej! Yes. Det her har jeg aldrig nogensinde ejet i mit liv, men har altid godt kunne tænke mig det. Og det er sådan en her overall, tror jeg det hedder, som altså, ja, som sidder der, og så er det sådan en kjoleform i den her mørke grønne en. Jeg synes, det kunne være vildt sødt med en hvid t-shirt indenunder, og så den her. Så der er en stor lomme her, det kan jeg vildt godt lide. Ej, den er mega cute. Den kan jeg vildt godt lide. Jeg håber, den er pæn på mig, fordi jeg aldrig prøvet det her før. Så har jeg den her overall på, og jeg synes faktisk, den er virkelig, virkelig cute, når du ser den her forfra. Den er bare lidt stor her, altså den hænger rigtig meget, hvilket altså man lige skulle stramme de her op, så ville den ikke gøre det. Ja, jeg burde måske sætte nogle ekstra knapper i, så den sådan kunne blive lidt bedre bagfra, fordi hvis den skal bedre bagfra, så sidder den sådan her forfra. Det går jo ikke. Så man skulle nok lige sætte nogle flere knapper i, så ville den blive bedre. Men så når den sidder sådan her, så kan jeg virkelig godt lide den. Jeg synes, det er vildt cute. Og jeg tror bare lige, jeg skal lave et lille projekt med den her, så bliver den god nok. Men det var egentlig alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Det var lidt anderledes. Jeg var faktisk sådan okay, positiv overrasket, men jeg har et godt hjerte til Shein. Jeg kan virkelig godt lide dem, og jeg synes egentlig, deres kvalitet og deres tøj hænger meget godt sammen. Så jeg har intet dårligt at sige på dem. Alle tingene vil være linket lige ned i beskrivelsesboksen. Og husk at like den her video, hvis du godt kunne tænke dig at flere af den her slags, fordi så vil jeg rigtig gerne lave det. Husk også at følge mig på Instagram. Den vil stå lige her. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!